Ja, det beviser så, vi keder os på arbejde. De spiller patchglove. Lige fisk. Hvor der sker bare en på siden af. I take it from back. Hvad siger den her billede, det ulle der? Den der kravle igennem patten. Ja, lige face. Lav lige nu. Kæft, det slag. Ja, havde nogle tænder før, så har hun. Ej. Hun er godt nok bred. Tykke mennesker skal bare dø. Lige fanden. Au. Ninja. Jeg tror, man skal med sig syg for arbejde af. Ja, jeg tror også, det er en dag derhjemme. 2. Hun er ikke kommet til skade nok til at komme på hospitalet endnu. Eller er hun lige skal bare afledt? Kniven gik igennem. Det giver den bare held. Jeg får igen. Fanden ramte det. Slag lige på øret. Og der er en så gigantisk store ører. Ja, i forhold til patterne. Smidt det var så parykken, der røg der. Det blev måske også klippet. Ja, det er gratis. Jeg er altså heller ikke sikker på, at vi klipper det perfekt. Bare rolig, vi har ingen forsikring. Det er sjovt. Der er flest huller, de vil patten. Michael er pæk glad. Næs. Først din stemme, den går det overgang. Mig? Ja. Næs. For satan også, mand.
Kosesauce. Don't run! Where is my knife? Du ja, på Junior. Okay, hvad skal jeg prøve at ramme? Lige i øjet. Du så paryk, nu er klippet igen. Nu er det i ørerne. Nu hører hun bedre. Mor har altid haft problemer med at høre. Ja, nu har hun så fået 10, så får hun en larm. Han er nu. Han er blevet død igen. Og nu Snitsår. Og nu har hun så mange sår, at man kan bruge en som vandkande. Jeg har fået en ris i glasset. Ja, så styrke 2. Det er styrke 1 million. Jeg tror, den gik igennem glasset. Nej, slet ikke. Den gik igennem. Okay, jeg skal sige nok, det var nok for lille mor. Igen med dig. Jeg ser nu rammer noget ind bagved. Ikke. Nå. Jeg tror ramte noget ind bagved. Hun fik renset ørerne. Nå ja, nu så skal lige i øret. Jeg tror snart, du skal den på her i midten her. Hvad laver Junior? Han er inde i maven. Hvordan kan man derind? Slip den. Mor, hun blev gravid, og så skulle hun ske. Og baby kom ud forkert sted. Igennem hovedet. Nej, igennem røven. Det der. Ej. Jo. Ja. Hvordan har barnet det inde i? Hullet. Og lidt dunket. Hun spiser fandme kniven igen. Mor, det er altså ikke sundt at spise en kniv. Du kan få en gal i halsen. Det er bare skåret halsen over på hende nu. Hvis der ikke, så har vi et skilt hoved og krop med. Hold op med det fis der. For kæsten igen. Nå, det er langt noget. Vi siger nu, vi er færdige for i dag.